Jeg låner lige din datter. Ja. Hun filmer. Det er godt. Er det okay? Ja. Kim? Ja? Det er Mikkel. Hej Mikkel. Hej. Kom du med hernede? Tak. Så skal vi se, om vi kan gøre dig til fotomodel. Du er sgu da smuk nok. Er du ikke okay? Jo. Kom. Det er det. Tak for det. Kom du bare ind, hva'? Har du, Kim, har du ondt i... Har du ondt i... Har du ondt i benene, når du står der? Nej. Ingenting? Ingenting. Hvor kan du mærke det mest? Hele siden herfra og hele vejen ned, og så slutter det hernede. Aha. Og det er, hvis man rører, ja, så det føles, at man må sige, det føles jo ikke som mit. Det føles som fremmed at røre ved hele stykket. Det er sådan helt snorende. Og det stopper lige her. Hvis jeg går herinde, ja, så er der ingenting. Hvis jeg går sådan lige midt på, er det heller ikke noget. Men det samme, man kommer herover, så kan man mærke den der sådan, ja, snorende følelse, der er hele vejen ind. Okay. Okay. Jeg kan lige have brød. Ja. Bare op her. Ja. Gør det ondt? Gør det ondt? Ja. Okay. Helt hende. Du må gerne også komme herover og stå og finde hjulene. Sørg for, at du sådan ændrer det hele tiden, så man ser noget nyt hver gang, også? Og så skal man kunne se vores ansigter også. Ja. Hvordan føles det her? Ondt. Okay. Og ømt. Okay. Men det stopper lige der. Godt, Kim. Måske godt. Ja. Hvad skulle du sætte dig? Tak. Er der aldrig svedt så meget for sådan noget? Fantastisk. Ej. Det er sjovt. Hvordan føles benet? Altså, herfra og derned til. Det føles bevægeligt i. Altså, igen. Godt. En lille smule lige i det stykke der. Ja. Men ellers så føler jeg faktisk, at jeg kan begynde. Man kan begynde at røre det, synes jeg. Ja. Hvor lang tid siden er du kunne det? Det har jeg ikke kunne i hvert fald halvt år. Nu har jeg 8 måneder i hvert fald. Okay. Har ikke, og det er blevet værre. Sådan. Sådan der. Det er da godt TV. Skal vi lige fødderne op mod selv? Sådan. Godt. Okay. Okay. Godt. Pause. Bare slap af. Der er fuldstændig af. Det er menneskes. Helt klart. Godt. Det har jeg aldrig prøvet før, det. Nu skal vi bare starte på benene. Det var sjovt. Så kort tid, der er. Ja, jeg har kun lige taget 4 minutter eller sådan noget. Der er følelse, der er meget mere følelse i kadaveret nu, okay, end der har været før nogensinde. Godt. Okay. Så kan du sidde med sofaen og rejse dig igen. Tak. Hvad er forskellen, da du kom ind ad døren og så nu? Helt klart, at det er færdigt med at snore. Langt den der vej, der er jeg faktisk ikke meget tilbage. En lille smule, men det føles sådan helt inde. Og har lyst til at røre, kan man sige. For det føles, som om man har fået en følelse tilbage igen. Det har virkelig været sådan et irriterende punkt at have herovre. Sådan en følelsesløshed. En klar forbedring. Hvis det er bare det, vi skal gøre ved dig, så... Ja, bare det. Jeg synes, det er stort. Virkelig godt. Jeg er dybt imponeret. Tusind tak, Mikkel. Det er en fornøjelse. Jeg er glad for, at du er glad. Det er. Så det er bare noget mere trapper, noget mere strøm ud. Var det fint? Ja. Jeg viser dig lige en tricks. Ja. Nu her, når vi slukker kameraet. Men det, vi har filmet her, også. Må jeg godt bruge det på Facebook-siden? Det må du i hvert fald gerne. Rigtig gerne. Rigtig gerne. Jeg er dybt imponeret. Mere end det, faktisk. Og også med de behandlinger, jeg har været ved en gang her, så... Det har virket af hvert 5-6 andre behandlinger andre steder. Det har ikke haft sin virkning, som jeg vil have. Det her, det er den vej, jeg vil gerne vil gå. Tak. Tak for det, Mille. Du må gerne slå kameraet.